Og i billedet ser vi altså de to finaledeltagere, Sofie Jan Bendorf og Karina Hansen. Karina Hansen, som stiller sig frem og er klar til at kaste pil her. Så vidt jeg er informeret, så får vi altså ikke SMP-finalen på tv i år, men så lad os håbe på, at de her to spillere, de kan levere varen, og må det ikke godt, vi kan det. Sofie Jan Bendorf er virkelig en spiller, der har formået at slå sig fast, ikke kun blandt juniorspillerne, men også på seniorsiden. Og så må man sige, det er jo et rimelig overraskende bud på en finalekandidat fra start af, Karina Hansen. Hvad siger du til, at hun kommer i finalen, Christian? Jamen, det overrasker mig måske en lille smule. På den anden side, så har Karina spillet noget fint dart på det seneste, og har også udviklet sig. Man kan sige, en af grundene til, at hun måske ikke lige er inde omkring min rototrup, det er, at hun, hvad kan man sige, hun bliver snart for gammel, og det er jo en del af det, jeg også bliver nødt til at kigge på. Og jeg anså hende måske ikke lige til at skulle være mellem de to, der skulle med til EM til sommer, og måske heller ikke lige potentielt til VM i efteråret i Tyrkiet. Og så er hun, efter det der rykker hun faktisk op som senior. Så, men jeg håber da, at hun fortsætter sin udvikling og bliver ved med at passe træning og så videre, så hvem ved, om det så, om gennembruddet det så kommer på seniorsiden. Ja, det kan man sige. Sofie, hun allerede er godt i gang med, har altså kvalificeret sig via det damelandstrænerens kvalifikationssystem, kvalificeret sig til damernes bruttolandsholdsgruppe. Ja, og det jeg vil sige, der er måske nogen, der er overrasket, men jeg er sådan set ikke overrasket. Altså, Sofie er en pige med et kæmpestort potentiale i den her sport. Og hun, altså, jeg vil, nu har vi godt nok sagt, at vi er blevet overrasket over, vi vil blive overrasket både i de to drengekampe, vi har set. Men altså, jeg vil umiddelbart vurdere, at den største favorit, det er helt klart i den kamp, vi ser. Den største favorit, vi kommer til at se i dag, det er Sofie i den her finale. Det vil overraske mig rigtig, rigtig meget, hvis Karina kan gøre ret meget ved det. Men hun bider godt fra sig, Karina. Altså 95 er en rigtig flot score, og hun lavede med 80, hvor triple 20'erne også var med. Så lad os nu se, om favoritværdigheden den holder her, eller om vi skal have en overraskelse mere. Det er i så fald en af de lidt større. Sofie får vi højst sandsynligt se gå mod Bull her på første spil. Det gør hun også. Laver så 9 og så en triple 19 og laver altså en single 19 for at spille sig ned på rent 40. Dobbelt 20 tilbage. Ja, det er flot nedfald. Efter at have ramt ved siden af bullen, så er det flot, at hun formår at holde hovedet koldt og spille sig rent godt ned på en ren dobbelt. Vi ser, om dobbelten lige også spiller. Den var godt langt langt væk. Og det var måske ikke det allermest fornuftige nedspil. Men det er jo igen altid en diskussionssag. Du tænker måske på, at hun skulle spille en 10 eller en 6'er på den sidste. Det gør jeg. Ja, for at spille sig på en ned, der kunne dele sig flere gange. Altså 7 er jo en ukurant score at komme til at stå på, og det er jo risikoen ved dobbelt 7. Og Karina, men Karina stod så op på 128, som jo faktisk er en mulig udgang, så ja, når man nu kan lukke på de 7, så er det jo ikke noget. Ja, så er der ikke noget galt med det. Så. Og hun er altså en af de her både piger og damespillere, som virkelig har et hårdt kast. Det ser man heller ikke så tæt hos damespillerne, men virkelig aggressiv i sin spillestil også. Der er jo fysisk forskel på mænd og kvinder, så derfor ser vi jo typisk de hårde kast hos herrene. Men vi får i hvert fald at se som minimum en mere hos, det er så hos damerne, når vi nu skal se JFM-finalen her senere, som også har det, man sådan populært kunne kalde for et herrekast. Og det
det har Sofia altså også. Hun kaster hårdt og rimelig præcis, så det er klart en fordel. Og det er altså også en, man kan sige, det er også en international topspiller, vi har med at gøre. Hun er tidligere sølvmedaljevinder i double ved VM. Hun er tidligere bronzevinder ved VM. Og Karina her, som altså lige misser en 180'er. Hun har bidt godt for sig. Ja, det synes jeg bestemt. Og det er også meget godt, tror jeg, igen med 117 her. Og altså fornuftigt spil, da Sofie, hun kan sin matematik på de 271, gik hun altså i triple 19 til at starte med, og lurer mig, om ikke det var fordi, at hun, hvis hun havde fået en triple her, og så altså en single 19 og efterfølgende gået mod bull, og så efterladt til 170. Hvorimod man ikke har den samme mulighed op i 20'eren, som potentielt kan give flere point, men 100 point som en triple og to single 20'ere havde givet, havde altså ikke efterladt hende på en mulig take-out, så der er også en del matematik involveret i dartspillet. Ja, det er der bestemt. Og det er jo noget af det, man kan sige, vi arbejder med, specielt i juniorrækkerne, fordi det med at få de grundlæggende systemer ind med, hvad vej går vi, og hvad vej giver de mest fornuftige løsninger for så at efterlade noget, man kan bruge til noget til næste indgang, det er noget, vi forsøger at lære de unge mennesker tidligt, så de ligesom får det ind på ryggraden. Jo tidligere de lærer det, jo stærkere bliver deres muligheder for at blive bedre og blive gode. Ja, Sofie dummede sig lidt ved at lave en 5'er på de 40 og efterlade 35, men lad os nu se. Hun laver det om til 28. Dobbelt 14. Og igen, ikke helt, hvad hun lige... Nej, jeg ved ikke om... Jeg er faktisk ikke helt sikker på, om det er nerver, men... Jeg tror måske, det var lidt mangel på koncentration, måske. Jeg ser ikke, hun kan gøre det med de 17 her. Lad os se, om hun går efter en 1'er i sin første pil. Det gør hun formentlig. Det vil jeg se, hun gør. Og så double 8. Man kan sige, hvis man går i en 1'er på... Lad os nu se her. Ja, jeg brænder godt nok. Man kan sige, hvis man går i en 1'er på 17'eren, så, eller hvis man har 17 tilbage, så er ulempen, at man kan ramme en 18 og en 20'er ved siden af, så boss scoren, hvorimod hvis du går i 9'er for at efterlade 8, så hvis det er, du rammer 12 eller 14 ved siden af, så har du altså stadigvæk muligheden for at gå ind og lukke sættet. Ja, og det er jo hele tiden en diskussion, så hvad skal man og hvad skal man ikke. Risikoen over 9'erne er selvfølgelig også, at du både har dobbelt 9 og triple 9, som vil gøre, at du buster scoren på de 17. Så jeg tror, jeg anbefaler mine spillere den gode gamle 1'er deroppe. Det er godt lukket af Karina, det der. Ja, jeg lukker altså på første pil. Ikke lige, hvad man kan sige, var tilfældet for Sofie. Karina, som altså formår at straffe Sofie for det sløste spil her til sidst. Ja, det er jo den del af spillet, hvor man kan sige, det bliver fascinerende. Selvom der er en, der ser ud til at rende fra den anden, så skal den der kære dobbelt, den skal altså med til sidst, for ellers så får man altså ingenting med. Og nu er kampen jo sådan set helt åben igen. Nu er de helt lige. Men vi må se, om Sofie, hun formår at stramme skruen her. Ja, hun er ikke helt tilfreds. Nej. I virkeligheden flot spil der, Karina. Ja, jeg synes, det ser fornuftigt ud, og ser ikke ud som om, at hun sådan bekymrer sig så meget omkring
omkring de her, som vi talte om før med kameraer og så videre. Men jeg tror altså, at Sofie render fra hende her. Og to spillere, der kender hinanden rigtig, rigtig godt. Karina, som ja, de begge to spiller jo i klubber i Esbjerg. Sofie Jan Bendorf repræsenterer Esbjerg Øst, og Karina repræsenterer Vestart. Sofie er godt nok fra Samsø, men har skiftet klub til Esbjerg, men de har mødt hinanden en del gange, både i turneringssammenhæng, og jeg tænker også, at de har mødtes i forhold til træningsturneringer og så videre, så de er jo vant til at spille mod hinanden. Ja, de har jo spillet dubler sammen, og er gode veninder på den måde, men det er selvfølgelig glemt, når vi står herinde, fordi nu spiller vi altså om en Jysk Fyns mesterskabstitel, og vi spiller om en billet til Winmar World Masters med det tilhørende rejse og så videre, og det er altså en værdi af noget, der ligger i omegnen af 5.000 kroner, så det er ikke helt for sjovt. Ligesom det heller ikke er for sjovt, at Sofie, hun nu har lagt sig i favoritposition til at tage det første sæt. Ja, vi ser, om boblerne lige med den her gang. Det knæver lidt bare. Hun har god tid i hvert fald. Karina er stadigvæk på 185, så selv hvis Sofie skulle miste, gør hun så ikke. Så er hun kommet til igen, men det kan være lige meget. 1-0 til Sofie i sæt, og har altså også udlægget her i anden sæt. Ja. Så alt går efter bogen i forhold til, hvad du også sagde, Christian, at det er nok en af de mest markante favoritværdigheder, der vil være i en finale i dag. Ja, men det er der ingen tvivl om, at det er. Vi kan jo ikke oplyse, at i de andre finaler, vi skal se senere, så har vi herrefinalen, måske den, vi kan se allermest frem til, J5-finalen. En finale mellem Vladimir Andersen og Per Laursen, som måske er Danmarks to mest prominente dartspillere lige for tiden. Og i SM-finalen har vi Stig Jørgensen mod Claus Reinholdt. Og i J5-damefinalen har vi også Anne-Louise Peters og Jenny Larsen, som måske også er Danmarks to mest fremtrædende damespillere i nyere tid. Og ja, på SM-siden, der skal jeg godt nok være alene om, der har jeg ikke helt fået resultaterne kørt ind endnu. Det er Hanne Jonsen, som var med til at sikre Danmark EM-bronze i Rumænien sidste år for holdturneringen dernede, og hun spiller mod Berit Skov fra DK26, som også var en del af det landshold, så der kan vi også se frem til en flot finale. Så det er toppen af poppen, der er repræsenteret i de her finaler. Der er ikke sådan de voldsomt store overraskelser i de finaledeltager, vi har, så det er jo et eller andet sted godt nok, når det er de store mesterskaber, at det så også er de bedste spillere, der kæmper om guldmedaljerne. Og måske også positivt for seerne, så jeg vil sige, der skulle være rimelig garanti for noget god art. Der er Sofie mulighed på 116. Det var tæt på. Og Karina hænger lidt efter i det her sæt også. Ja, på trods af, at hun ellers lagde fornuftigt for land i første sæt, så må man sige, at en konsekvens af, at Sofie har øget sit niveau her til 1-0 i anden sæt, men samtidig også, at Karina, hendes niveau er faldet lidt, jamen så er det meget naturligt, at Sofie har lagt sig i førersædet. Så det virker lige nu som om, at Karina kæmper rigtig, rigtig flot, og får også nogle tripler med, laver her 83, men det virker som om, at altså i øjeblikket virker det som om, at Sofie hun måske er for stærk. Ja, lad os nu se. Det her format, tre kampe bedst af tre sæt, eller som det står på skærmen, tre sets bedst af tre legs. Det er altså et format, hvor man hurtigt kan vende bøtten. Og altså heller ikke, fordi at Karina, hun decideret spiller dårligt. Hun spiller faktisk rigtig fornuftigt, men Sofie, hun har altså et ekstra gear, og
Og det har man nok kunne se, hun har også vundt, vundt senere stævner, både i dame B stævner og sågar dame A stævner, hvis jeg husker rigtigt. Ja, det har hun. Det og husker du helt rigtigt. Og har også vundet et mix stævne med en decideret rigtig, rigtig dårlig makker. Så virkelig flot af hende, at hun også kan vinde det. Og det kan jeg godt tillade mig at sige, fordi den makker, det var mig. Jeg skulle lige til at sige, har hun spillet sammen med dig igen? Men altså, halder lidt efter i det her sæt. Og så ser vi måske nu Karina, hun går formentlig ikke i triple 19, som vi så Sofie, hun gjorde på de 271. Hun skal se på anden at. Og der er forskel på de her piger. Det handler jo meget om træningsindsats og engagement og viljen til at ville være med på topplan og ville lære og inkorporere de her man kan sige matematiske teknikker for at komme ned på noget fornuftigt at arbejde videre med. Det er jo hele tiden det spillet handler om. Det er lidt sløv til det, Sofie, her. Ja, en af de mange charmerende aspekter af dartsporten, altså det her matematiske, og der er også store internationale diskussioner op blandt de topprofferne, hvilken vej man skal gå på forskellige kombinationer, så det er ikke bare ren og skær konspirationsteori, vi sidder med her. Kom der lidt tryk fra Sofie ned til 99, så er hun sådan set med i det her lidt igen. Og Karina, hun ved, at hun skal have det, hvis hun skal fortsætte i den her finale. Ja, det er jo lidt sløjt, hun får kun lavet 20 point her. Ja, det er jo lige til den tynde side, kan man sige. Og Sofie efterlader 40, så nu står Karina med noget af en presball og skal nok lukke de 85. Går hun i 20'eren? Oha. Det er faktisk lidt ærgerligt, en 20'er havde efterladt rød bulle eller en triple 20 dobbelt 5. Nu får hun 15 her på den sidste efterladet 40, så. Men tre matchspil for Sofie. Og den kommer på den første, det er sådan set klasse. Altså en af, det skal hun så i hvert fald have. En rigtig flot spillet kamp, og hun er sådan en af de her piger, der tager det her med et smil og tænker, ja, det var der så ikke noget at gøre ved. Det er hun helt afklaret med om lidt, når skuffelsen lige kort har lagt sig. Ja, ja. Se, hun trækker på skulderen, så ja, jeg kunne ikke gøre mere, end jeg gjorde. Det var så bare ikke godt nok. Så, men tillykke til begge piger med en fin kamp, og tillykke til Sofie med titlen. Ja, og efter vi har fået overstået juniorfinalerne, vi får desværre ikke junior pigefinalen fra SM og C, men så er vi efter en kort pause klar til SM damefinalen. Så hæng på.